Og nu får vi så løvetattoo her på min højre. Med klokkeværning. Ja. Jeg hedder Mads Marius. Jeg er foredragsholder og influencer. Lykke har trykket på knappen, og nu er valgkamp officielt i gang. Jeg er 21 år gammel, og jeg har stemt én gang i mit liv. Der stemte jeg blank. Og det er ikke fordi, jeg vil være på tværs, men fordi jeg simpelthen ikke forstår det danske politiske cirkus. Faktisk så pisser det mig af, at politikerne bruger mere tid på at svine hinanden til, end at diskutere reel politik. Hvad er det, man siger? God tur hjem. Og så er jeg også pissed over, at jeg synes, det er svært at blive hørt som borger eller ung for den sags skyld. Jeg føler ikke, de lytter nok til folket. Ha' tillid og lyt til os. Og til sidst, så pisser det mig af, at politikerne skifter holdninger på ti, som vinden blæser. Altså, hvor er troværdigheden henne? Man bliver klogere. Men jeg skulle blive udfordret af TV2 Østs ungdomsredaktion Kras. Udfordret på ligesom at undersøge de ting, som jeg er pissed over, for at se, hvordan virkeligheden egentlig hænger sammen. Mine damer og herrer, velkommen til FV19 Pest. I dag er vi igen landet på Christiansborg, hvor vi skal møde Naser Khader. Og det skal vi, fordi han har lavet mange partihop. Fra Radikal til Ny Alliance til Løsgænger og i dag Konservativ. Det er ret mange hop. Og jeg er nysgerrig på, hvad har fået ham til at lave alle de her hop, fordi i mine øjne, der taber det bare troværdigheden. Jeg trækker lidt på kondi. Jeg er endelig landet på anden sal. Efter alt for mange trapper, og mig bekendt, så skulle Naser gerne sidde lige rundt om hjørnet. Så lad os se, om vi ikke kan finde ham. Hej Naser. Hej med dig. Hej. Hyggeligt at møde dig. Hej Naser. Tak lige måde. Vi har lige vloggingkamera med. Det er i orden. Det er i orden. Filmer. Har du lyst til at sige kort hej? Hej med jer. Naser Khader. Skal vi ikke finde et roligt sted at sidde, Naser? Skal vi sidde her? Det synes jeg. Det er i orden. Vi er landet på kontoret med Naser Khader herovre. For det første, tak fordi vi må komme. Du er meget velkommen. Jeg er også bekendt med, du er ret glad for tatoveringer. Det er jeg. Og du har specielt en på armen, så jeg er meget, som jeg er meget nysgerrig på. Det har jeg nemlig. Jeg tror en 12 tattoos, og der er budskaber med dem alle sammen. Det er den sidste. Der står, i Danmark er jeg ikke født, men her har jeg hjemme. Man plejer at sige, at i Danmark er jeg født her hjemme, men man kan godt være født i udlandet og komme til Danmark og blive en del af det her samfund og betragte sig som danske, selvom man har en anden baggrund. Men det kan godt lide, at det har en betydning, så derfor har jeg faktisk taget et par tattoos med i dag. Engangstatoveringer. Som jeg tænkte på, at vi kunne prøve at smide på din krop, ja. Ud fra dine forskellige perioder, du har været i. Ja. Er det fresh? Ja, jeg er frisk. Jeg er jo meget nysgerrig specifikt på én ting i dag, Naser. Det er, at du har skiftet parti et par gange, kan man sige. Super korte træk. Hvordan går man fra radikal til konservativ? Man bliver klogere. Jeg var medlem af det radikale i 23 år. Jeg meldte mig ind, da jeg gik i gymnasiet. Og var glad for at være der. Men så opstod Mohammed-krisen i 2005-2006. Jeg ved ikke, om nogen af jer husker Mohammed-krisen. Der ragede jeg uklar med det radikale venstre. Vi havde forskellige holdninger i forhold til, hvordan vi skulle håndtere tegningerne og ytringsfrihed, utryksfrihed. Så jeg følte mig sådan hjemløs i det radikale. Nå, skal vi se, hvad vi har her, Nala? Ja. Et håndklæde til at bruge dem med. Okay. Og så har vi lidt forskelligt her. Vi har alfa roser, ja. Til selvfølgelig en mere seriøse del, og lidt forskellige dyr og super ja. Søde ure. Ja. Så jeg har prøvet at tænke, der burde være et eller andet her, som kunne matche. Okay, ja. Men altså, i forhold til den første periode med radikale, ja. Hvad vil du sige, ligesom beskriver dit liv allerbedst der? Det må være... Sådan, altså de radikale, det er sådan lilla pink farver, så farverne passer til de radikale. Hvad står der her? Oh my god, oh my god, ja. Oh my god. Hvis jeg nu havde været radikal i dag, så ville folk have tænkt, oh my god. Det er som om det er sådan en massageolie, det her. Oh my god, har han været radikal? Oh my god, fordi at man ikke ville have troet, at du var radikal, grundet du blev klogere, eller? Med de holdninger, jeg har i forhold til værdipolitik og integration og udenrigspolitik, der vil jeg nok
være fejlkastet hos de radikale i dag. Jeg har lidt som om, man finder ud af, hvad kønnet på ens barn er her. Okay. Det bliver spændende. Okay. Jeg kan sige undskyld, hvis jeg river nogle hår af. Nej, det går ikke. Ah, næsten. Oh my god. Ah, tæt på. Det er tæt på. Så har du også lige fået logomærket på os. Og det er tæt på grundlovens paragraf 77. Okay, ja, det er det i hvert fald. Ytringsfrihed. Så er vi altså i gang. Det var 1 ud af 4. Ja. Nasser, så kommer vi videre til din næste periode. Ny alliance. Ja. Hvad kendetegner din periode der? Jeg lod mig tiltrække ideen om at starte noget nyt sammen med Anders Samuelsen og Gitte Seeberg. Vi startede en ny alliance. Det var første gang, at et helt nydannet parti kom i Folketinget siden 1973. Men vi var uenige, de tre stifter, og det endte med, at Gitte og jeg forlod ny alliance. Anders blev der og dannede ny alliance til Liberal Alliance. Jamen, det er bolden. Det er fodbolden. Det rullede rigtig godt. Vi spillede rigtig godt. Vi havde, men det hold, vi havde, det var alle sammen Laudrup-typer. Alle ville score mål. Okay. Og vi havde ikke nogen i forsvaret. Okay, shit. Så det endte med mange selvmål. Det er, hvad der kendetegner ny allianceperiode. Trummevivel. Dreng eller pige, eller fodbold. Okay. Yes, yes. Nej, hvor det er rigtig det flot. Det kunne ikke blive flot bedre. Bold, ja. Det bliver godt til næste møde, det her. Ja, det gør det. Der står frihed på arabisk. Friheden, der sådan bryder en kæde. Ja. Så har vi tredje periode, Nasser, som er, hvor du er løsgænger. Ja. Hvor er vi henne i dit liv her med en tattoo, der passer til det? YOLO. You only live once. You only live once. lad mig se. Ja, hvad er det? Der går man og reflekterer. Hvad skal jeg nu? Så det er en periode, hvor man er eftertænksom. Og reflekterende, og det har man altså brug for indimellem. Vi tager sgu en blomst. Fordi du er ved at spire, eller? Ja, jeg prøver at se om de der tanker, jeg reflekterede over, om de kunne spire. Den tager vi lige her. Det gør vi. Det er ligesom at skal til blodprøve. Ja, bortset fra, at jeg stikker ikke i dig. Til 12, er det sådan over? Jamen, det er sjovt, fordi jeg startede i Monopolet, da det hele startede. Jeg var med de første 5 år. Mm. Og når folk ringede ind og spurgte, om de skulle have tattoo, så sad jeg i panelet og sagde, nej, lad være, du fortryder. Det sagde jeg. Man kan finde mange klip, ikke? Man falder hurtigt i fælden. Ja, men jeg blev klogere. Okay. Blomst, mine damer og herrer. Blomst. Nasser med en blomst. Det er rigtig godt. Hold nu kører det altså bare. Hold da. Ja. Hvor fint, ja. Og jeg skal lige gøre det op med, det er ikke Socialdemokraternes blomst. Okay. Det er så mere lukket. Okay. Sidste tidsperiode, Nasser. Konservativ. Det er i dag. Det er i dag, ja. Hvor er vi henne nu med en tattoo, der matcher dig? Jamen, vi er der her. Kæmpe løve. Kæmpe løve. Nasser passer på Danmark. Okay. Og hvis nogen gør Danmark fortræd, så kommer jeg efter dem. Jeg føler mig stærk, jeg føler mig i overskud, jeg føler mig hjemme. Vi kan også lave sådan en Mike Tyson-version i dag, så får jeg lavet ind i panden eller sådan noget, ikke? Nej, du får lov til at lave den her. Ja, okay. Der står på det arabiske foråret. Jeg blev så glad, dengang araberne begyndte at kæmpe for frihed. Det er sjældent, jeg vil sige det, men jeg tror faktisk, jeg går på knæ på en politiker nu. Det føles godt, ikke? Jeg ved ikke, hvordan jeg føler mig som klokkelærling lige nu. Men til gengæld, så er det måske... Jeg tror, du kan skrive det på CV'et for at komme i praktik hos en tatovør. Det kan du. Ja. Jeg føler ikke helt med dig. Ja.
Nasser passer på Danmark, og det gør Nasser som en løve. Og nu får vi så løve-tattoo her på min højre. Med klokkeværing. Ja. Det er all in nu. Den største, den skal simpelthen være der. Jeg føler, der er pres på. Jeg er klar. Trumper vi vil igen. Det må du lige indsætte. Men han gør det igen. Hold da op. Han burde være uddannet til at det er flot. Ej, det skal jeg nok lige snakke med min mor. Det er rigtig flot. At hoppe fra et parti til et nyt, hvordan reagerer også befolkningen på den del? Altså, befolkningen er jo vant til at hoppe fra det ene parti til det andet, når de stemmer. Det er jo ikke alle, der stemmer på samme parti hver gang. Indtil for en 10-20 år siden, der var det sådan i Danmark, at hvis man var født socialdemokrat, så blev man det, indtil man kom på plejehjem. Eller konservativ, til man kom på plejehjem. Dengang var der også partiaviser og partipres osv. Men tingene har forandret sig. Nu er vi gået fra det kollektive til det individuelle. Så jeg mener faktisk, det er mere utroværdigt at være i et parti, man er uenig med. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at man accepterer, at folk kan bevæge sig, være nysgerrige og blive klogere. Men det med at skifte parti, der er nogen, der forbinder det med mig. Men tag nu Mattias Tesfaye. Han er socialdemokrat i dag. Han har faktisk skiftet flere partier, end jeg har. Han startede med at være kommunist, så blev han Enhedslisten, så blev han SF, og nu er han socialdemokrat. Ikke? Men, okay. Men der er ingen, der konfronterer ham med det. Men nu har jeg været konservativ i 10 år. Jeg skal stadig høre på det. Ligesom i dag. Ja. Ligesom i dag, ikke? Okay. Ej, hvor vildt. Ja. Tak for din tid, Nasser. Tak for, at jeg kunne få lov til at blive lidt klogere på det her med at skifte parti. Op top. Op top. I dag føler jeg, at jeg er blevet klogere på selve Nassers historie om at skifte parti. Men der, hvor jeg er mest nysgerrig, det er, hvor stor forskel er der egentlig på selve de politiske partier? Det skal vi snakke med Ivan fra TV2 Øst omkring, for han er politisk redaktør. Jeg er nu landet tilbage på TV2 Øst, hvor jeg skal møde Ivan. Og mig bekendt, så sidder han lige derovre. Hej Ivan. Hej. Jeg har lige vloggen med jer. Det er i orden. Det er okay. Vil du ikke lige kort sige hej til vloggen i dagens anledning? Hej hej. Ivan, vi skal ned i kælderen. Og det er så der, magien sker, tænker jeg. Okay. Super. Fint. Ibsen Lasse. Tak skal du have. Velkommen til min flipboard. Jo, tak. Ivan, du skal lege med den her om lidt. Tak skal du have. Men først, hvad er en politisk redaktør egentlig? Den korte version er jo, at jeg skal følge det politiske liv i de 12 kommuner, som vi dækker i regionen og så ind i Folketinget. Det kan jeg jo selvfølgelig ikke dække det hele, så jeg vælger en masse fra. Men så er jo også sådan den direkte adgang for nogle af de her politikere, når vi er i kontakt med TV2. Ivan, jeg synes jo lidt, politik er sådan lidt et cirkus, som jeg kan være mega svært at forstå. Kunne du ikke sådan tegne et eller andet simpelt til os og dem, der ser med, så vi kan fatte det? Jeg ved ikke, det bliver simpelt, jeg kan forsøge, og det bliver i hvert fald ikke kønt. Okay, det er ondt, det er ondt. Ivan, noget af et mesterværk, men hvad indeholder mesterværket egentlig? Jamen, det her er jo sådan en meget simpel model, og måske også lidt for simpel model. Men det vil sige, i gamle dage var det nok med den her x-akse. Det er jo sådan den økonomiske akse, hvordan partierne ligesom fordeler samfundskagen. Så man kan sige, ud af den her akse her, der kan det være, hvor stor vægt partierne ligger på at få sænket skatten. Ud af den her akse her, kan det være, hvor stor vægt partierne ligger på ligesom at få udjævnet økonomisk ulighed. Men hvis man ligesom skal have et mere fuldstændigt billede, så har man også tilføjet sådan en akse her, som er sådan den værdipolitiske akse. Altså, der er partier, som lægger vægt på, at vi skal have for eksempel strengere straffe eller strammere udlændingelovgivning. Det er sådan op i den her ende her. Og nede i den her ende, så er der partier, som lægger mere vægt på klima- og miljøspørgsmål. Det er nede i den her akse. Rød, blå. What's up, Ivan? Jamen altså, jeg har efter fattig evne forsøgt at være pædagogisk. Altså, de røde bogstaver her er det, som vi jo kalder rød blok, de røde partier. Alle de blå her er dem, som har sådan lidt mere liberalistisk tilgang til tilværelsen, og det er så den her såkaldte blå blok. Vi kommer jo lige fra Nasser Carter af, og Ivan, kunne du ikke lige prøve at tegne hans rute her engang? Jo, altså man kan sige, han begynder jo i De Radikale, og så er han jo med til at stifte det her nye parti, Ny Alliance, og de ligger ikke så langt fra De Radikale, så det er jo ikke noget stort spring i virkeligheden. Så følger han med Ny Alliance, da de ligesom tager navneskift til Liberal Alliance og også skifter hele partiets politik ud. Det holder han ikke så lang tid til, og så skifter han så De Konservative. Med de her spring, Ivan, hvad tænker du så om troværdighed? Jamen, så der er ingen tvivl om, når man sådan tager et spring hernede fra herop til, så koster det troværdighed. Det er der ingen tvivl om, og han har jo så været, alt efter hvad man tæller, med i 3-4 partier. Ikke?
det koster noget. Men på den anden side, så Naser Khader har sådan formået at stå meget stærkt på de her emner som islam og fundamentalisme og sådan hele den arabiske verden. Og jo nærmest både er politikere og eksperter, der står han stadig ret stærkt. Sådan fra mit unge synspunkt, Ivan, der synes jo mange af partierne i virkeligheden, de ligner bare hinanden. Altså, man kan jo ikke rigtig se det her på den her, mit koordinatsystem her, men du er fuldstændig ret i, at der er sådan en trængsel inde på midten. Der er mange synspunkter, som hvor partierne er ret enige i. Og så er der så gengæld også nogen, som stikker helt af. Altså, vi har jo lige fået Stram Kurs, som ligger heroppe et eller andet sted. Jamen, det er jo meget flot, men hvis alle sammen ligger herinde, hvad fanden gør jeg som ung, når jeg så skal stemme? Ja, det strammer lidt at sige, at alle ligger herinde. Der er forskel på dem. Og det, jeg vil gøre, det er sådan at tage en, måske 3, 4, 5 emner, som er vigtige for mig selv, og så tjekke, hvordan partierne forholder sig til det. Det der med at sidde og læse partiprogrammer fra ende til anden. Ivan, hvis man ikke mister troværdighed ved at skifte parti, hvor mister man den så henne? Altså, man mister jo lidt. Man bliver lidt slidt af det. Men jeg tror i virkeligheden, at det, der er allermest afgørende, det er jo, at politikere lever jo af at kritisere hinanden. Altså kritisere hinandens troværdighed, sige, at deres fakta og deres argumenter og alt muligt ikke dur. Altså, så er det jo meget naturligt, at man også mister noget troværdighed, for det er ligesom det, der er hele den politiske debat. Ivan, tak for din tid og dit mesterværk. Selv tak. Op top. Nu har jeg talt med både Naser Khader og Ivan, og jeg føler bestemt, at jeg er blevet klogere på den ene ting med. Troværdigheden er måske ikke det største problem. I sidste ende, så føler jeg lidt, at Naser siger det meget godt. Man bliver lidt et andet menneske, man lærer nye ting. Det kunne vi se på hans flotte tatoveringer. Ivan fortæller mig det her med, der er måske ikke så stor forskel på partierne, og der er faktisk ikke så mange afhoppere. Men det, jeg bider mig mest fast i, det er, at Ivan han siger, i stedet for at se det helt store billede her, som kan være svært at overskue, vælg 3-5 punkter, som du i stedet for fokuserer på, når du skal stemme. I næste afsnit vil jeg undersøge, hvorfor nogle mennesker vælger at blive politikere, og om de faktisk føler, at de gør en reel forskel. Og så er det heller ikke nogen hemmelighed, at jeg har en lille udfordring til dem, som jeg er spændt på at se, hvordan de tager imod.